Efter flere gange at have haft en del tekniske problemer, håber jeg, at denne dagens livestreaming går fint igennem både hvad angår lyd og billedkvalitet. Når jeg holder fast ved denne måde at holde videoandagter på med livestreaming, ja, så er det fordi jeg synes, at der er noget åndeligt stærkt ved, at vi kan samles på samme tid, nu da vi ikke kan samles på samme sted. De livestreaminger, hvor lydkvaliteten eller billedkvaliteten er i dårlig stand, der vil jeg de kommende dage gøre. Dem vil jeg de kommende dage gøre om og optage som regulære videoer, som så lægges ud på YouTube. Det kan I få mere at vide om, blandt andet på min nyhedsmail. I dag mindes vi med flaget på hel, at Jesus fysisk opstod fra de døde og dermed brød dødens magt over livet. I dag takker vi ham for hans offer og vilje til at gå den smertelige vej, en vej, som vi ikke formår at gå. At han tog al verdens synd på sig, for at bære alt det, vi ikke kan. Vi må glæde os over, at han gjorde det af kærlighed til os, og af kærlighed opstod han, og vendte tilbage for at fortsætte med at give os mod på og lyst til at leve, selvom vi en dag skal dø. Nåde være med jer, og fred fra Gud, vor Fader og Herren Jesus Kristus. Lad os alle bede. Herre vor Gud, himmelske Fader, vi takker dig for din store nåde og barmhjertighed, at du har hengivet din søn for vores synders skyld og oprejst ham til retfærdighed for os. Vi beder dig, at du vil give os din Helligånd og gennem ham lede og styre os, bevare os i den sande tro, vogte os for alle synder og efter dette liv opvækkes til det evige liv ved din søn Jesus Kristus, vor Herre, som med dig lever og regerer i Helligånds enhed, en sand Gud fra evighed og til evighed. Amen. Og nu skal vi synge salme nummer 234. Som for solen morgen rød, stod Jesus op af jordens skød, med liv og lys til lige. Derfor så længe verden står, nu efter vinter kommer vår, livsalig i Guds rige. Som fuglekor i mark og lund, lov synger vor i allen stund, med deres toner søde, så alle tunger trin og synge dødens overmand i påskemorgen ryde. Som blomster alle står i flor, som skoven grønnes kornet går, ved vårens kræft og milde, så blomstrer alt i Jesu navn og bærer frugt til folkegavn, som måle så og sille. Nu vil jeg læse et afsnit
fra Peters første brev. Det er altså apostlen Peter, han som var det mest ivrige apostel, men det var også ham, som svigtede Jesus langfredag og nægtede at kende til ham. Vi har i det nye testamente kun to af Peters breve, men de er begge ganske skønne og fulde af håbefuldhed. I dag skal vi høre et afsnit fra hans første brev. Det handler om det håb, vi fik i vor dåb. Om at opstå til evigt liv med en større glæde, end vi nogensinde har følt. Vi skal leve med dette håb for øje. Epistlen skriver apostlen Peter i sit første brev. Lovet være Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som i sin store barmhjertighed har genfødt os til det levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde, til en uforgængelig og ukrænkelig og uvisnelig arv, der ligger gemt i himlene til jer, som af Guds magt ved troen bevares til en frelse, der holdes rede, til at åbenbares i den sidste tid. Der skal I juble, skønt I nu en kort tid, hvis det skal være, må lide under prøvelser af mange slags, for at jeres tro, der er mere værd end det forgængelige guld, der dog prøves i ild, kan stå sin prøve og blive til pris og herlighed og ære, når Jesus Kristus åbenbares. Ham elsker I, uden at have set ham. Ham tror I på nu, uden at se ham, men I skal juble med en uudsigelig forklaret glæde, når I kommer frem til troens mål, jeres sjæles frelse. Amen. Og lad os sammen bekende vor kristne tro. Vi forsager djævelen og alle hans gerninger og alle hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Nu skal vi synge salme nummer 233. Jesus liv og graven brast, han stod op med Guddoms vælde. Trøsten står som klippen fast, at hans død og blod skal gælde. Lynet blinker, jorden bæver, graven brast og Jesus lever. Jeg har vundet, Jesus vandt, døden opslugt der til sejr. Jesus mørkets fyrste band, frihed jeg ved Jesus ejer. Åben har jeg himlen fundet, Jesus vandt og jeg har vundet. I Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Amen. Det er det hellige evangelium, skriver evangelisten Matthæus. Efter sabbatten, da det grydede af den første dag i ugen, kom Maria Magdalene og den anden Maria for at se til graven. Og se, der kom et kraftigt jordskæl, for Herrens engel steg ned fra himlen og trådte hen og væltede stenen fra og satte sig på den. Hans udseende var som lynild,
og hans klæder hvide som sne. De, der holdt vagt, skælvede af frygt for ham og blev som døde. Men englen sagde til kvinderne, frygt ikke. Jeg ved, at I søger efter Jesus, den korsfæstede. Han er ikke her. Han er opstået, som han har sagt. Kom og se stedet, hvor han lå. Og skynd jer hen og sig til hans disciple, at han er opstået fra de døde. Og se, han går i forvejen for jer til Galilea. Der skal I se ham. Nu har jeg sagt jer det. Og de skyndte sig bort fra graven med frygt og stor glæde og løb hen for at fortælle hans disciple det. Amen. Påsketiden kan bruges på mange måder, men den særlige dage, især i denne tid, kalder på eftertanke. I går besøgte jeg mine forældres gravsteder og mærkede endnu en gang både sorg og savn. I går var det den stille lørdag mellem langfredag, hvor vi mindes Jesu korsfæstelse og død, og påskedagen i dag, hvor vi fejrer hans opstandelse fra de døde. Da jeg stod ved mine forældres gravsteder, ønskede jeg endnu en gang at kunne have en sidste samtale med dem. At de ville opstå i det øjeblik, så vi kunne sige ordentligt farvel til hinanden, for den mulighed var der ikke lige før de døde. Og tænk, alle de ord, man kunne have sagt, da de endnu levede, fik man ikke sagt, fordi man troede, der var tid nok. Måske var der dog mere end rigeligt med tid, og måske fik man da også sagt det, man skulle. Men længslen efter blot et øjeblik mere sammen med sine kære, sidder som et brændemærke i lang tid og sviger. Man mærker virkelig, hvordan døden stadig er en fjende af livet, og hvordan man ikke er den samme, når først døden har revet nogle af ens nærmeste bort. Disciplene omkring Jesus følte umådelig stor sorg, ikke blot over hans død på korset, men også over, at de svigtede i det øjeblik, da Jesus havde mest brug for dem. Skammen brændte i dem over, at tvivlen så let kunne vælte deres tro, og over, at de forrådte, svigtede og flygtede som kujoner væk fra ham og fra hans henrettelse. Jo, langfredag blev virkelig en sort plet i verdenshistorien og i mange menneskers samvittighed. Og de gemte sig bag låste døre, for de var bange for, at de også selv skulle blive fanget og hånet og pisket, fordi de havde håbet og troet på, at Jesus var den udvalgte, ham, der kunne frelse. Langfredagens død og smerte gik over i en dødsstille lørdag for de mange, der dengang havde håbet på, at Jesus ville redde dem ud af alt deres nød og elendighed. Og i forhold til den dybeste smerte og fortvivlelse, står påskedagen i stærk kontrast med opstandelse af Jesus og oprejsning af dem, der havde forsyndet sig imod ham. For Jesus kom for at tilgive dem, der havde svigtet. Og det er denne glædelige opstandelse, vi skal kredse om i dag. Vi har igennem påsken fulgt Jesus på hans vej, lige fra undfangelsen på Maria bebudelsesdag, hvor jomfru Maria jublede over det liv, der voksede frem i hende. Og vi fulgte ham med palme søndag, da han red på æselryg ind i Jerusalem og lod sig hylde som en konge. Og skærtorsdag var vi med inde i spisestuen omkring nadverbords måltidet, hvor brødet og vinen blev til kød og blod, og hvor Jesus gav os det forbillede, at vi skal være tjenere for hinanden. Og så begyndte de skrækkelige timer for alvor, hvor forræderen forrådte i Getsemane have, hvor vinden svigtede i det øjeblik, hvor hanen galede og dommen blev fældet. Der lød piskesmæld og mobbeord, for alle var nu rede og klar til mord.
Offret blev ført under korsets skam. Nogle begræd, og andre besang den skæbne, der ubarmhjertigt ramte ham. Gravhulens mørke rum tog imod ham med åben mund, og klippestenen blev rullet for. Men på tredje dagen lynede og glimtede det ved højlys dag, da stenen blev væltet fra graven. For hvem kan dræbe den kærlighed, der frivilligt går ind i døden? Gud havde oprejst Jesus, men ingen havde set hvordan. De første vidner ved den tomme grav var kvinder. For kvinder har altså en ganske særlig plads i Guds plan for verden. Jesus blev født af en kvinde af sin egen mor, og nogle af hans mest trofaste tilhængere var kvinder, som han havde frelst fra sygdom, vanære og fortabelse. Det var som om de forstod med forstand og hjerte livets gave og troede på englens utrolige ord. Påskemorgens opstandelse hørte de mandlige disciple altså som engleord i kvindemund. Og selvom det er nemt at betvivle, var det Guds måde at handle på. Ingen skal nemlig være sikker på sin egen klogskab, for selv i spædbarnets og æslets mund kan Guds ord lyde til håb, til advarsel, til opmuntring, trøst og tro og efterfølgelse. Ja, kvinderne var bange, for de havde set noget, de ikke kunne forklare eller forstå. Og dog, ja, så var det lige netop det, de troede på. Senere viste Jesus sig i kød og blod for dem, og som en kriger viste han stolt de sår, han havde fået af korsfæstelsen. Jesus forklarede aldrig, hvordan det var at være død, eller hvordan han opstod. Det må åbenbart ikke have været så vigtigt for ham, og lad det da bare være et mysterium for troen. Det vigtige er derimod, at han hele tiden vendte tilbage til dette ene. Livet her på jord, ja, altså her, hvor vi lever, bor og tror. Vi kan mene meget om vores menneskeliv, men når Guds søn blev menneske, så er menneskelivet altså ikke uden mening eller betydning for Gud. Jeg sluttede min prædiken af langfredag med at sige, at Jesus døde for os, for at vi skal leve for ham. I dag kan man så sige, at han opstod for os, så vi ikke skal fortvivle over døden eller frygte for den dag i vort liv. For døden huserer jo stadig på trods af Jesu opstandelse. Døden er her stadig, og den forskrækker os, så vi bliver bange for at miste, og måske endda bliver bange for at leve og elske af frygt for smerten. Men selvom døden har en brød og kan lægge os, kan stikke os og lægge os i graven, så har den ingen magt. Døden kan ikke holde på os for evigt. Det er der en stor trøst i, både når jeg står ved mine forældres gravsteder, og når jeg begraver folk, om de så er børn, unge eller gamle. For døden tager ingen hensyn, og vi er alle udsatte. Sorg er der, for tabet er smerteligt, men omsorg og trøst er der så sandelig også, for Jesus er gået før os og foran os til sin faders hus, hvor der er mange boliger. Og selvom vi glæder os til gensynet i evigheden med alle dem, vi har måttet sige farvel til, så må vi stadig være tro mod den opgave, vi har fået her på jorden, en opgave, som vi er sat til at forvalte. Da kvinderne ved graven havde hørt den
forfærdelig gode nyhed, så skyndte de sig afsted, fyldt med både frygt og glæde. De løb med tankerne om, at de skulle fortælle det glædelige til alle de andre, og de skyndte sig, fordi de endelig skulle møde ham igen. Ham, der var deres frelser og sjæleven. Fyldt af glæde over livets under, står vi ved graven og hilser påskedagen hjerteligt velkommen. Med dødssorgen i den ene hånd og opstandelseshåbet i den anden, vender vi tilbage til hverdagen og tilværelsen. For nok vil sorgen fylde, men i dag skal vi glæden hylde. Jesus Kristus, kom til os og genoprejs vores jævne tro, håb og kærlighed. Kristus er opstanden. Glædelig påske. Amen. Og lad os alle bede. Gode Gud, du oprejste din søn, for døden kan ikke holde på ham, der giver os liv, håb og kærlighed. Lad påskehåbet så sine frø i os, så troen vokser op som en plante, der sætter mange sideskud over alt, hvor vi går hen her i livet og i tilværelsen. Lad påskeglæden løfte vores tanker og sorger, som den morgenrøde forårssol, der inspirerer blomster og blade til at folde sig ud i en symfoni af taknemmelighed over skaberværkets mangfoldige storhed. Send Helligånden som forårssolen ind i vores inderste, så også vores tro, håb og kærlighed blomstrer i fryd over opstandelsens mirakuløse livlighed. Vor frelser og sjæleven, giv os øjne til at se dem, der har brug for os, og giv os omsorg og forstand til at være til gavn, hvor end vi kan. Gud i det høje, vær med os i det lave. Vær med de syge og døende og dem, der sidder ensomme og alene. Send din engle her ud i al verden, fjern og nær. Vær med dem, der kæmper imod de onde magter i verden. Velsign vort modersmål og fædreland. Vær med dronning, regering og folketing. Giv dem visdom til at regere og handle til gavn og glæde. Amen. Og så skal jeg meddele, at i morgen, anden påskedag, der streamer jeg en andagt her fra Vilslev Kirke kl. 11. Og lad os med apostlen tilønske hinanden, hvor Herres Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen. Nu skal vi synge salme nummer 241. Tag det sorte kors fra graven, plant en lilje, hvor det stod. Ved hvert skridt i dødninghaven, blomster spirer for vor fod. Engle vinger på vor grav, for den brudte vandringsstav, palme fugl for fryde sang for hulesukke. Solen sortne, da han blegnede, som for os sulkede sit blod. Graven lyste mørket sejne, da forklaret han opstod. Ton vor lov sang højt i sky, sødt i påske morgen gry. Jesus Kristus er opstanden, evig lever guddoms manden.
Se Marie Magdalene, hænderne nys hun vred i gru, sukket til af rør og stene, hvor at mor er Herren nu. Se af øjets tårer flod, morgen solen mild opstod, i den grav, hvor han har hvilet, hun har fundet englesmile. Brister alle helgengrave, Herrens røst i dæmringsval, lyder i de dødes have, kaster lys i skyggedal. Herren kalder, men nej nu, sønder Adam, hvor er du? Sødt det toner engle tige, her er frelseren Marie. Ja, han er her, guddomsmanden, sprængt er nu dødens bånd. Han er visselig opstanden, og hans ord er liv og ånd. Nu en for os morgens skøn, rinder op for os i løn. Og som påskesalmen klinger, vokser sjælens fugle vinger. Lad os i fællesskab bede, Fader vor. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. I Jesu navn. Amen. Nu skal vi synge salme nummer 236. Påskeblomst, hvad vil du her? Bondeblomst fra landsbyhave, uden duft og pragt og skær, hvem er du velkommen gave? Hvem mon tænker du har lyst dig at trykke til bryst? Mener du en fugl tør vove, sang om dig i Danmarks skove? Ej, i livlig sommerluft, spirer du på blomsterstade. Ej, så fik du rosens duft, ikke liljens sølverblade. Og når vinter, storm og regn, sprang du frem i golde egn. Ved dit syn kun den sig fryder, som har kær, hvad du betyder. Påskeblomst, men er det sandt? Har vi noget at betyde?
døde graven bryde, stod han op som ordet går, mon hans ord igen opstår, springer klart af gule lagen, livet frem med påskedagen. Kan de døde ej opstå, intet har vi at betyde, visne må vi bræt i vrå, ingen have skal vi bryde. Glemme skal vi ånd og mul, vil ej vokset underfuld, smelte støbes i det dunkle, og som lys på graven funkle. Påskeblomst en dråbe stær, drak jeg af dit gule bæger, og som vil et underværk, den mig hæver vid og kvæger. Hanne gal og morgens sang, synes mig af den udsprang. Vågnende jeg ser de døde i en påskemorgen ryde. Ja, jeg vil du sige sandt, frelseren stod op af døde. Det er hver lang fredagspant på en påskemorgen ryde. Hvad er sejl og svær og skold mod den herre kæk og bold? Avner kun, når han vil ånde, han som svor os bud for vonde. Tak for nu. Tak fordi I så med og deltog på hver jeres måde. Jeg håber stadig, at coronavirusen kommer så meget på tilbagetog, at vi snart igen kan mødes og samles i kirken og synge sammen. I er velkomne til at skrive jeres hilsner og kommentarer under videoen. Glædelig påske!